Tirsdag aften er Champions League over os igen, og i den anledning har vi kigget nærmere på diverse vinderspil her i Odds Profil Studio, og dermed velkommen til en video, der kigger nærmere på blandt andet vinderspillet af hele turneringen som sådan, selvom jeg må indrømme, at jeg synes, det er ekstremt svært at lure egentlig værdi på nuværende tidspunkt. Det er jo stort set hver eneste år tordenskjold soldater, der står der, når de afgørende kampe finder sted. Og hvorfor skulle jord udvikle sig anderledes? Kunsten er at spotte den ene, der stort set i hver eneste sæson altid dukker op. I sidste sæson var det Ajax, der overraskede alt og alle værre noget langt. Sæsonen før var det Roma, året før igen var det Monaco. Og det er sandt for dydende ændringende, hvis man kan spotte den der ene klub, der formår at drille de andre store. Men det er altså lidt som at lede efter en nål i en høstak at sige. Men vi kan jo prøve, ikke desto mindre. Men lad os starte med vinderspillet som sådan. Det er Manchester City, der er favorit. Du kan spille dem til odds 4,5 hos Danske Spil. Og skulle jeg kaste penge efter en vinder nu, så vil jeg sådan set også vælge Manchester City. De har været ufatteligt suveræne i de seneste to sæsoner i Premier League. På et eller andet tidspunkt, så må de knække koden internationalt også og gå længere, end de har formået indtil nu. Man kan også hos Bet365 eksempelvis spille dem til også 1,83 på, og de kommer minimum i semifinalen. Efter min mening er det det bedste bud lige nu. At vi kan gå igennem de vanlige tordenskjold soldater, der er Barcelona næststørst favorit. Men hvor står de? Kan Lionel Messi blive videre at trylle? Så er der Liverpool. Jeg tror ikke på, at de kommer til at gentage triumfen og gå i finalen for tredje sæson i træk. Real Madrid. De har selvfølgelig Zidane tilbage som træner, og han har jo tidligere været garant for nærmest gevinst i Champions League. Men efter deres elendige sidste sæson er de måske stadig i en genopbygningsfase. PSG? Nej, det kan jeg bare ikke tro på. Juventus? Måske odds 12. Bayern München? Jeg ser ikke dem som en titelkandidat i Champions League. Og så skal man også bare være opmærksom på, at de her odds på vinderspillene på de større klubber, de ændrede sig ikke ret meget i forhold til fra nu til når gruppespillet er overstået. Så i virkeligheden er det måske bare bedst at lade pengene være i lommen. Hvad mindre da, man vil satse lidt på en outsider? Og hvad med for eksempel en Atletico Madrid? Det er et uhyre internationalt rutineret hold, der ovenikøbet har fået rystet posen lidt til den her sæson. De har fået en udmærket start i La Liga. Og i betragtning af, hvor mange sæsoner i træk, de har klaret sig rigtig, rigtig fint internationalt, synes jeg, at odds 22 på dem, som NordicBet er ude med, det kunne trods alt godt friste, må jeg indrømme. Eventuelt garderet med det, odds Unibet har, odds 3,75 på, at de bliver slået ud i kvartfinalen. Så er der en Napoli for eksempel. De var sindssygt uheldige sidste sæson med at ryge ud i en gruppe, hvor de var sammen med Liverpool og Paris Saint-Germain. I år er de stadig sammen med Liverpool, men ikke sammen med Saint-Germain. I år er Napoli, eller bør Napoli være, det suverænt næstbedste hold i gruppen. De giver odds 51 på at stryge til tops. De har jo en træner i spidsen, som har prøvet det flere gange. Flere gange han har prøvet at vinde de nationale ligaer, Carlo Ancelotti. Eller måske bare odds 5 på, at Napoli klarer sig bedst som italiensk hold. Der er også en RB Leipzig, odds 71. Jeg tror, at Leipzig er stærkere end odds 71. Deres gruppe består af Lyon, Benfica og Zenit. Det kan let gå alle veje. Men jeg synes, de er stærke nok til at burde gå videre her. De har samlet også international erfaring og er en trup, der er vokset sammen i de seneste sæsoner. Jeg har også luret lidt på Atalanta. Debutanterne i turneringen. Det er utopi at tro, at de går hele vejen. Men hvad med odds 4, som Bet25 er ude med, på at de kan nå til en kvartfinale? Ikke fuldstændig urealistisk, at de fra en gruppe med Manchester City, Shakhtar Donetsk og Dinamo Zagreb kan spille sig videre for gruppespillet. Og i en 8. finale, så skal de bare bruge en lille smule held. Nu vi så er ved et italiensk hold, så finder jeg det lidt mystisk, at man hos NordicBet kan spille på, at alle tyske hold går videre for gruppespillet til odds 10, og at alle italienske hold videre giver odds 4,60. Fra Italien har vi Juventus, Napoli, Inter og Atalanta. Både Inter og Atalanta er i grupper, hvor de godt kan
Nu har jeg lige sendt Atalanta videre, det ved jeg godt. Men de er i en gruppe med Shakhtar Donetsk, som har noget større international erfaring, end Atalanta har. Så det er ikke utopi, at de ryger ud. Inter har man gang på gang set glide i bananskrallen i Champions League. Og de er op imod for Tyskland, Bayern München, Dortmund, begge burde stensikker gå videre for deres grupper, RB Leipzig, som jeg allerede har haft fat i, og Leverkusen. Der er ingen af de fire klubber, som er dårligere end de fire Italien sender ud og repræsenterer landet i Champions League. Derfor kan jeg ikke forstå forskellen. Odds 10 og odds 4,60 synes også, de der odds 10 på alle tyske hold videre kunne være et lille indskud værd. Sidst men ikke mindst, hvad med en topscorer? Det er jo næsten hvert år en af de to, I ved, Messi, Ronaldo, der løber med trofæet. Men på et eller andet tidspunkt kommer der vel et vagtskifte. Og hvad med odds 15 på Raheem Sterling hos NordicBet? I sidste sæson lavede han 17 kasser i Premier League. Det var kun 4 mål efter Sergio Aguero. Han stod for 5 kasser i Champions League. Det var kun 1 efter Sergio Aguero. Han ser ud til at være en mægtig hopla her fra starten af sæsonen. Han har allerede lavet 5 mål i Premier League. Han har lige scoret i begge Englands landskampe. Går City langt turneringen, som jeg jo har påstået tidligere i den her udsendelse, så bliver han et rigtig, rigtig giftigt våben. I en gruppe, som Manchester City kommer til at sejle igen, og hvor han i den store form, han udviser, har alle muligheder for at lægge en god bund til at kunne løbe med topscorerprisen senere hen. Det har Aguero selvfølgelig også, men Sterling er ikke så langt efter og giver et bedre odds. Det var alt, hvad vi havde at byde på her fra Vinderspils Specials på Champions League. Og så er det bare at sige, have en rigtig god turnering.